Nu skal jeg lege af alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare så, I ved det, så nu ved I det. Så det må I endelig huske at få gjort hver dag. Og det er bare så. Så nu ved I også det. Den bil, den er stadig ikke blevet fjernet. Utroligt. Der er for vildt mange. Man kan høre bilerne. Det dammer.